hun bare komme op, så venter vi på hende. Jeg tæller du til mig. Så kører jeg 10. Flyt lidt i hovedet, det står bare. Tro var fast. Und Ude på vejen igen, Og så til højre. hvad står der? op i gården, og så kan du feje den anden vej. Til højre. Så kan du Hvorfor er der feje ikke til sådan en? højre. Så er vi ude på vejen. Lige ude Så på kommer du stenen. ud på vejen til livet, så kan du sige, jeg fed dig herop, mor. Okay, hej. Så. Hun vil have, at vi kan komme sted, men hun kan altså ikke gå med. Godt, så går I bare den vej, så går jeg den anden, så går jeg hen til at se jer. Har du nøglen til sommerhuset? Ja, den vil vi gerne have med. Hej, min lille skatter, jeg elsker dig. Ja, vi gider ikke at vente. Vi vil gerne i gang med at lave maden. Ved du hvad? Du har slet ikke været nede ved stranden endnu, nu stopper du. Og du skal afsted